Vi har købt et hus! Det er vores surprise til jer. Vi har købt et hus. Ja, det kan ikke se så meget lige nu. Nej. Vi har altså længe gået og vil flytte til noget større, så vi har noget mere plads. Og så vil vi altså også bare investere i noget, så vi kan eje noget. I stedet for at leje. Vi har nu boet i vores lejlighed i 2,5 år, og nu tænkte vi altså, det var på tide at finde os et hus, hvor vi skal bo de næste mange, mange år. Starten på et nyt kapitel. Starten på et nyt kapitel og også en familie engang måske, hva'? Vi fandt altså det her hus i december, lige da det blev lagt op. Vi bestilte en fremvisning med det samme. Og lige da vi kom ud i huset, så blev vi jo smaskhamrende forelsket. Allerede en uge efter vi havde været ude at se det, så skrev vi altså under på købsaftalen den 23. december. Så det var vores store julegave til hinanden i år. Virkelig den bedste julegave, jeg nogensinde har fået, tror jeg. Det er så nice, det her hus. Mega mange fine detaljer, så det er også bare møg charmerende. Lidt en italiensk vibe over sig. Ja, det er sådan lidt udlandsk, og det kan vi rigtig godt lide. Det kan vi. Så vi har altså holdt det her hemmeligt i over 2 måneder, og det har været meget, meget svært. Fordi vi har virkelig været excited og bare glædet os til at vise det. Så det er dejligt endelig at kunne komme ud med det. Vi har købt et hus. Huset især bag os, det blev faktisk bygget i 1935. Det er et par år siden, må man sige. Og så er der altså kommet en tilbygning på her, som I ser her. Det er altså kun en tilbygning, der kom i 1988. Resten af huset er ligesom herover. Og så det sidste halvandet år er huset altså blevet totalt renoveret. Så det står splinter nyt, klar til at flytte ind i. Altså alt er fuldstændig nyt. Det er så lækkert. Det er så dejligt at flytte ind i. Der er intet, der skal laves. Nok om historien på huset. Vi glæder os sindssygt meget til at vise jer det her hus. Og vi håber bare, at I vil følge med i det her nye kapitel i vores liv. Og vi har som sagt ingen møbler endnu, så det bliver jo en tom house tour. Men så kan I lige fornemme sådan, hvordan vores hus er, inden vi sådan rigtig flytter ind. Så nu skal vi ud og se huset foran. Så skal vi selvfølgelig ind i huset og vise jer det. Og så kommer vi tilbage til haven og alt det her. Lad os komme afsted. Det her, det er ligesom facaden på huset. Er det ikke flot? Vi har også lidt planter herude. Et grantræ. Nej, det er overhovedet ikke gran, jeg ved ikke, hvad det er. Det her, det er så her, man kommer ind. Hoveddøren. Og vi fik faktisk nøglen i går, så det er sådan meget nyt for os, det her. Velkommen indenfor. Og så stiller vi lige skoene her, tænker jeg. Vi stiller skoene simpelthen. Så det er her, man kommer ind. En lille entré, man kan hænge sine jakker. Jeg tænker, vi skal have et eller andet, så man kan stille sine sko. Hernede er kælderen, og det skal vi nok vise lidt senere. Vi har 3 toiletter i huset, og det her det er det første lille gæstetoilet. Her er der bare et toilet og en lille vask. Og så kommer vi så ind i spiseområdet og køkken. Og her tænker jeg, at vi skal have spisebord. Tænker du ikke det, Mikkel? Jo. Et super fint. Og så til vores højt elskede køkken. Der er meget ekko. Meget ekko. Vi har simpelthen et kæmpe køkken her i forhold til, hvad vi har været vant til. Der er en køkkenø. Vi har noget, der hedder cooker, så der ligesom kommer kogende vand ud. Og så er der bare så meget skuffeplads. Det bliver så rart at have alle vores lort her, Mika. Så har vi et induktionskomfur. Er det rigtigt? Tror jeg. Måske. Så er der indbygget M-pad hernede i. Meget sejt, så man ikke kan have en anden kæmpe ting over sig. Og altså alle de her hvidevarer, de er splinter nye, som I kan fornemme, det er ikke engang blevet brugt endnu. Ikke engang pakket ud, fordi alt er splinter nyt. Det er fantastisk. Herinde var det originalt tænkt som en stue, men jeg tror, vi her og jeg kommer til at bruge det som et lækkert, lækkert kontor. Stiller nogle gode skrivebord op og noget opbevaringsplads, så vi kommer til at sidde her og arbejde. Det er et lækkert rum og en super hyggelig udsigt. Så har vi faktisk 2 gæsteværelser lige nu i huset. Det her, det er det ene. Og her har man faktisk også en dør ud til, så man også kan sådan smutte ud. Jeg tænker, det er meget godt, hvis vi får teenager engang, at de lige kan komme hjem til en om aftenen, uden at sådan forstyrre os. Bare smutte ind her. Fedt. Ja, det er fedt. Og så er det også bare rart at kunne tilbyde, sådan, når man får gæster på besøg, at de kan overnatte ham. Du har jo en kæmpe familie, Mika. Det er rigtigt. Og jeg er familie på Bornholm. Det er smart at have gæsteværelse. Så det her det er køkken og rummene omkring. Så vil vi også lige vise jer vores terrasse, altan ting. Og vi har faktisk 2 døre her fra spiseområdet ud til terrassen. Men dem skal vi lige tage et kig derude. Ej, hvor er det kørt. Det bliver så rart til forår og til sommer at sidde herude og spise og bare hygge. Det var så køkken og rummene dertil plus terrassen. Så kan man simpelthen gå videre til den næste stue, hvor man går igennem de her gammeldags døre. Det er meget charmerende. Så kommer vi simpelthen ind til det, som vi har tænkt os at gøre til vores mega lækre stue. Det er nemlig ikke det største rum, men vi har et gæsteværelse ved siden af, som vi tænker, at vi ikke kommer til at bruge. Så river vi nok den her væg ned. Det er en gipsvæg. Den er ikke bærende, så den bliver reddet ned. Og så bliver de her 2 lokaler simpelthen til et langt lokale, hvor vi har sofa, kæmpe fladskærm, lounge, møbler, hygge. Nu bliver det virkelig lækkert. Hvis man så går ned fra den her stue, så går man ned ad trapperne til... Jeg kan ikke huske, hvad man kalder sådan en her, men prøv at se, hvor flot og lækker den er. Wow!
Det her er simpelthen et sted, hvor vi kommer til at have et højt træ eller en stor plante, nogle lounge-møbler, et eller mega hyggeligt. Det bliver så nice. Det er simpelthen den her, der linker tilbygningen til resten af huset. Og det skal også lige siges, i hele huset, der er der gulvvarme. Der er ikke nogen radiatorer, kun i kælderen. Over alt i huset, så kommer varmen kun fra gulvet, og det bliver styret med de her termostater, som er i alle lokaler. Vi skal lige finde ud af, hvordan de virker. Yep. Det, der er så vanvittigt lækkert ved det her hus, det er, at der simpelthen er 7 døre ud til haven. Det her, det er kun én af dem. Vi har nede fra kælderen af 1, 2 fra stuen, 2, 3, 1 lige her, 4, 5. Og så har vi altså også nede ved de lokaler, vi skal vise nu. Her har vi så gangen, som går ned til voksenafdelingen, og der er allerede noget indbygget lys. Her kommer det første lokale. Se, endnu en lækker dør. Det her rum, det kommer vi simpelthen til at bruge til et kæmpe walk-in closet. Det kommer til at være indbygget et eller andet her. Vi har ikke lige fundet over 100% på den opvides, men det skal i hvert fald være vores walk-in der, ja. Så kommer vi simpelthen til husets nummer 2 toilet, som også er et badeværelse. Det er lige her. Vi har en lækker moderne vask. Toilet, selvfølgelig. Her skal der være et lækkert spejl, og den her, den er Jasmine meget glad for. Ja, jeg har drømt om et badekar, så jeg er så lykkelig over, at der er et badekar. Og så har vi også et lækkert, moderne russebad herinde. Det er bare lækkert. Det er virkelig pænt. Altså, alt er bare sådan lidt moderne og fuldstændig nyt. Det var aldrig blevet brugt før, det her. Er det her ikke lidt vores favoritrum, vi skal til nu? Det er virkelig en af mine favoritrum. Det her, det er simpelthen soveværelset. Altså, se det lige. Hold nu op. Vi kommer til at have en seng her. Man kan vågne op hver dag og bare lukke Baloo ud i haven. Vi kan bare kigge ud for en masse lys. Selvom der er de her vinduer, så er huset virkelig privat. Der er ikke nogen naboer, der kan kigge ind nogen steder. Vi er virkelig vilde med de her vinduer. Der kommer selvfølgelig måske til at være noget gardin, man kan trække for. Det er altså også virkelig et stort rum, hvis I kan fornemme det. Der er plads til masser af ting. Nå, Jasmine, nu løber du igennem huset, og så jagter jeg dig. Han tør ikke selv at gå ned ad de der trapper endnu. Som I nok også kan fornemme, når vi kommer ned i kælderen, så er den også fuldstændig nyrenoveret og beboelig. Det er en lidt stejl trappe. Og forresten noget, jeg synes er mega nice ved det her hus, det er også, at der kun er 2 forskellige gulve. Der er det, I ser under os her, og så er der så det, I ser lige der ved trappen. Herude er der en dør, som fører op til haven og sådan ud. Så har vi et eller andet der, så skal vi lige finde ud af, hvad vi skal bruge til. Opbevaringsplads. Herinde har vi vores bryggers. Og der er jo ikke noget lys om endnu, så her er lidt mørkt måske. Men her er også virkelig god plads til at hænge tøj op og vasketøj og mere opbevaring. Herinde har vi så vores sidste badeværelse, som er sådan ret aflangt. Vi har et toilet, vi har et bad, og så har vi så vasken herovre. Det her ligner lidt et eller andet ned til en vinkælder, men hvis man åbner op, så er det altså bare... Hvad er det? Varmeskab? Hvad hedder det? Elektronikskab. Elektronikskab. Jeg er heller ikke sikker på, det er elektronikskab. Jeg sagde bare noget smart. Hvis vi går herud, så er der et lokale her. Vi tænkte først at gøre det til et fitnesslokale. Et rum, hvor vi bare kunne tage ned og træne. Men vi har også overvejet at gøre det til et hobbyrum. Der kunne være et bordtennisbord herinde. Der kunne være nogle hyggelige ting. Vi finder ud af det. Og nu bliver det interessant. Det her, det er det største kælderrum. Det her, det er simpelthen det største kælderrum. Og det, vi gør med det her lokale, det er simpelthen, at vi rykker Jasmines Desiree-kontor herhjem. Og så bruger vi det her lokale som et erhvervslokale. Det vil sige, at vi lejer det ud til vores firma. Og så kommer det simpelthen i de første måneder til at blive brugt til at pakke tøj og sende det afsted. Og så kan man se, hvad det bliver til senere hen, fordi vi også overvejer at gøre det til et lokale, hvor der er bare sådan lounge-møbler og poolbord og hjemmebiograf og alt muligt. Vi har mange idéer. Men lad os lige komme ovenpå igen. Nu er vi ude på terrassen igen, og så kan vi lige smutte et smut ned i haven. Der er ligesom sådan noget træ, der går hele vejen rundt om, hvilket vi synes er mega nice, at man bare kan gå i strømpesokker fra soveværelset og ud her, hvis man har lyst til det. Men ja, det her det er haven. Der er lidt problemer med græsset. Vi skal have hjælp til det der. Her har vi en terrasse med overdække, som er mega lækker de aftener, hvor det enten regner eller bare lidt køligere. Og her er der faktisk også et indbygget bord. Det skal vi have slibet og lakeret og alt det der og malet. Ja. Og herover har vi sådan en, er det en pizzaovn? Et eller andet. Det er i hvert fald en stenovn. Der skal laves pizzaer. Så det er simpelthen det første sted med overdække. Men så har vi simpelthen en terrasse mere. Der også bare kommer til at være havemøbler på. Vi kan sidde her om sommeren og spise og grille med familien. Det er bare dejligt. Der er godt med plads udenfor i hvert fald, ikke? Ja. Og vi har jo haven, der går hele vejen herhen og rundt om soveværelset herover. Hele vejen rundt om soveværelset, der finder vi også en sti, der går hele vejen ned til indkørslen. Der er bare så god plads. Prøv at se.
Og vi altså også den her søjle. Den her søjle elsker jeg. Jeg elsker søjlen. Den er også fed, Mika. Ja, inden jeg lige viser resten, så skal vi selvfølgelig lige se huset i hele billedet fra haven, for det er altså flot. Kom herover. Det er simpelthen vores nye hus. Her har vi et skur, hvor der også er god plads. Det, som der virkelig er fedt ved det her hus, det er, at de har virkelig gået op i kvaliteten i det hele. Selv det her skur har de af en eller anden grund lavet trælags isolerede vinduer på. Det er ikke noget, man plejer at gøre. Der er simpelthen noget eksklusivitet over alt på huset, og det elsker vi. Noget, vi ikke helt forstår, det er, at vi har fundet sådan et... I må jo skrive i kommentaren, hvis I ved, hvad det er. Det ligner sådan noget hønsebur. Der er sådan en kæmpe bur herinde, og vi kan ikke finde indgang til det. Det finder vi ud af. Enten så får vi nogle høns, eller så river vi det helt ned og gør det til en endnu flottere have. Skriv i kommentaren, hvis vi skal have høns. Stop, Jasmin. Stop. Og her har vi så sådan endnu en gang ud til. Og der tænker jeg også, at vi skal have sat et eller andet hegn op, så Baloo ikke kan løbe ud på vejen, så han bare kan løbe frit rundt. Og stien går hele vejen herhen til skuret. Jeg synes virkelig også, der er noget hyggeligt over, at der er så mange træer og sådan meget gammelt. Så det er bare sådan helt nybyg, firkantet græsplæne. Der er virkelig noget hyggeligt og charmerende over den her. Der er noget charmerende over det hele, og også huset med det røde tag. Det kan vi godt lide. Yay! Det er simpelthen huset. Vi håber, I kan lide det. Vi elsker det. Og vi er meget taknemmelige, både over for Gud og over for jer som følger. I er seriøst de bedste. Vi håber, I har lyst til at følge med i resten af vores spændende nye kapitel. Glem pludselig at sige, hvor stort det var. Huset det er 286 kvadratmeter med kælderen. Men ja, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med i den her Reveal Tomme House Tour. Det var dejligt at få det på en eller anden måde ud af verden og kunne vise jer det. Vi skal selvfølgelig huske at sige, at hvis I finder ud af, hvor vi bor, eller nogle af jeres venner ved, hvor man bor, man skal aldrig opsøge YouTuber. Det vil sige, at vi gider ikke at se, at folk kommer hen til vores adresse og kommer hen og banker på, eller står ude ved gaden og stiger ind. Vi har et privat liv, og det skal I respektere. Men husk det, lad være med at komme forbi, bare fordi I ved, hvor man bor, okay? Men i offentligheden kan I selvfølgelig altid komme hen og spørge om billedet og så videre. Men tusind tak, fordi I så med. Inden vi lige slutter videoen, så skal I selvfølgelig lige have nogle mega sprøde klip af vores hus. Og det får I lige her. We'll be right back.